SafeVent-produkter minimerer brand- og eksplosionsfare i dit produktionsanlæg. Vi tilbyder en bred vifte af totalløsninger, der kan indeholde flamme- og gnistlukning, eksplosionsaflastning og isolering. Til dig, der ønsker at sikre dit personale og produktionsanlæg optimalt. I produktioner, der akkumulerer og håndterer støv, er der altid en brand- og eksplosionsfare involveret. SafeVent gennemgår din produktion sammen med dig og rådgiver om forebyggende tiltag i henhold til gældende ATEX-regler. Vi skræddersyr sikkerhedsløsninger til netop dine behov og gældende lovgivning. Med en sikkerhedsløsning fra SafeVent får du forebyggelse, bekæmpelse og begrænsning i en og samme komplette løsning. SafeVent. Sikkerhed for dig.